aften alle sammen, og hjertelig velkommen her på VU til Vordingborg Skoles Musikteater 2019. Det er jo sådan, at der er mange højdepunkter på et skoleår, men musikteater og få lov til at byde velkommen, ikke mindst lige præcis den aften i aften, hvor det er jer, familie, der er tilskuere, det er noget ganske specielt. Så hjertelig velkommen. Jeg kan høre, at I er i klapperhumør. Det lyder rigtig godt, fordi det er jo sådan, at skuespillerne og danserne og musikerne og alle dem, der er med i sådan en teaterforestilling, de bliver simpelthen lige så gode, som publikum gør dem til. Så husk at være med. Jeg kan høre, at I er klar. Det stykke, I skal se, det hedder jo, der er et yndigt land. Og det er jo derfor, vi har rødt mit tøj på. Og Michael Duk, som har skrevet stykket, han har taget udgangspunkt i det, der er sket for 800 år siden. Nemlig, at Dannebrog faldt ned i Tallinn i Estland. Og det skal fejres her i Vordingborg på Valdemarsdag den 15. juni med både kronprins og det hele. Så det har vi også taget udgangspunkt i. Men det er ikke kun det, stykket handler om. Stykket handler lige så meget om at være dansker og se på forskellige billeder af det, der sker i Danmark. Vi ved godt, at der også er andre billeder, men det her, det er de billeder, vi har valgt. Og det bliver bundet sammen af musik, så teksterne i musikken hjælper os til at binde det hele sammen. Så I kan glæde jer, hvis I går til som publikum. Det kan I også alligevel. Velkommen, og så skal jeg lige sige til sidst, husk at slukke jeres mobiltelefoner, og så tror jeg, vi er klar. Jeg har lige en øvelse, bare lige for at være helt sikker på, at I er helt klar. Gider I række hænderne frem? Kunne I mærke, at I satte smilet på? Og det sidder bare hele vejen. Velkommen.
smil til det bliver kommet.
så blev det atter nytårsaften. Med klokken ved midnat til 12 render det gamle år ud. Netop i det øjeblik skåler vi og ønsker hinanden godt nytår. Bag os ligger den tid, der er gået, og vi kan være stolte. Igen i år har opverdenen vendt blikket mod Danmark og kåret os danskere til verdens lykkeligste. Vi er et lidt land med velfærd og tryghed. Danmark er et højt belagt smørbrød med røget sild og kun bølgeis på Bornholm. Danmark er snakken over hækken, tandsmør og lavkage. Hvis vi ser bort fra prinskemanens død, Danske Bank, kontanthjælpsloftet, fremmedhed og Lindholm. Deres kongelige højhed, det står så ikke i manuskriptet. Vi ser jo direkte. Lad os tage den for tandsmør og lavkage. Undskyld. Mine tanker går til det grønlandske og færøske folk. Og til de udsendte danske soldater i udlandet, der må lide afsavn og måtte synge på loftet sidder nissen under varmere himmelstrøg. Lad os mindes Gorten Gamle, Harald Blåtand, Svend Tyskæg, der gjorde Danmark til en vigtig nation. Og ikke mindst Valdemar Sejr, der gav os Dannebrog. Jeg ønsker alle et godt nytår. Gud bevarer Danmark. Thank you.
Hvad siger du? Dronningen nævnte i sin tale slaget, hvor Dannebrog faldt ned fra himlen. Og er det ikke typisk, og straks skal der laves en servestik med Dannebrog? Var det ikke i 1219? Altså for 800 år siden? Det er vel det, der skal fejres? Nej, det var i 1864. Nå, der tager du fejl. Det var det med fri abort. Ja, okay. Lad os se for pakket. Yes, Nationalmuseet kalder. Ja.
ønsker du dig i fødselsdagsgave? At du bliver hjemme. Nå, så nej, det ønsker du dig? At du bliver hjemme. Ja, hold nu op, Julie. Jeg er nødt til at tage afsted. Det ved du da godt. Så ønsker jeg mig en iPad. Men Julie, jeg har ikke råd til at købe dig en iPad. Det ved jeg da godt. Så bliv hjemme. Det koster ikke noget. Jeg lover dig at skynde mig hjem igen. Hvorfor læser du det videre? Du vil have læge. Jamen, så får man sig en uddannelse. Så får man sig et job. En kæreste. Da du var lille, ville du være præst. Kan du huske det? Jamen, så bliver man gift, og så får man børn. Børnebørn. Har du tænkt på, hvor egoistisk du er? Bliver jeg pensioneret? Tænker du hovedet på Julie? Ja, og så sidder man der med plastikmad, rynket hoved og rødder i sin egen afføring. Indtil man er så heldig at krasse af. Det var så det liv. Vi er bare så bekymrede for dig. Der må simpelthen ikke ske noget. Mor, jeg vil gerne bare ud og opleve verden. Andre kulturer. Andre mennesker. Jeg vil gøre en forskel. Gøre verden bedre. Du skal selvfølgelig også gøre, hvad du føler for. Hvad ved, mor? Jeg smutter lige ind og siger farvel til Julie. Julia? Sover du? Ah, den er god med dig, du. Lad være. Hør, du skal ikke være ked af det. Jeg kommer hurtigt hjem igen. Og banker dig! Stop. Kan du se stjerner? Ja. Ligegyldigt, hvor man er i verden, så ser man de samme stjerner. Jeg vil tænke på dig hver aften og vinke godnat til stjernerne. Det vil jeg også. Aftale? Aftale.
Nå, er du overrasket? Det er anderledes, end jeg havde forventet. Kedeligere, du troede? Nej, ikke kedeligere. Bare anderledes. Du skal nok få din oplevelse. Ja, men hvad nu, hvis man kommer til at skyde det forkerte? Hvordan kender man forskel? Prøv, vi laver alle sammen fejl. Okay, hernede der er fejlene bare katastrofale. Problemet er enklere derhjemme, hvis vi overhovedet har problemer. Ja, for organerne, de kender hverken til demokrati, velfærd eller menneskerettigheder. Danskere, der kender ikke til borgerkrig, død og elendighed. Jeg ved ikke engang, om jeg rigtig glæder mig til at komme hjem. Okay. Jeg flytter sgu ud i en skov. Sådan er det. Hold kæft, mand, du skør. Thank you.
Hej, jeg hedder Carsten, og jeg kommer fra ungdomsklubben og arbejder med nogle unge nydanskere eller unge med anden etniske baggrund. Jeg er personligt glad for, at vi har fået flere krydderier her på hylderne. Så velkommen til Danmark, Hassan. Eller nu ved jeg ikke, om du er adopteret, men jeg præsenterer Hassan. Undskyld, jeg lovede, at Hassan selv skulle præsentere sig selv. Værsgo, Hassan. Hvordan kan man se, at en tyrker har begået indbrud? Fordi skraldspanden er tom, og hunden er gravid. Hassan, det havde vi ikke aftalt. Hvad sagde Mohammed til lægen? Nu stopper du. Okay. Jeg hedder Hassan. Jeg er 17 år. Jeg har boet hele mit liv i Danmark. Min mor og far er fra Tjekkiet. Vi snakker højt. Vi danser og larmer. Sådan er kulturen. Okay. Men ja, det gør I danskere også. I skal bare være pisse stiv først. Ah, nu strammer du den. I er så forsigtige og er bange for, at naboen tjekker. Naboens datter er store paller. Stop. Det fører ikke til noget. Vi skulle jo snakke om indfødsretsprøven. Ja, jeg må tilstå, at jeg har dumpet testen. Men man skal kende Danmarks historie. Men du er jo vild. Så er det okay. Men lad mig give dig et godt råd, så du kan huske hele kongerækken. Okay, jeg er modtagerlig. De danske konger var ikke særlig opfindsomme, når det kommer til navn. Du skal kun huske 5 navne ud af 1200 års konger. Fortsæt endelig. Jeg lytter. Der er Frederikkerne fra 1 til 9. Så der er Christianen fra 1 til 10. Og så er det løs. Erik Valdemar Knud. Hvad så med Harald Blåtand, Svend Tveskæg og Gorm Gammel? Fuck dem. Nu starter du lige igen. Hver gang jeg har sex med en dansk kvinde, får jeg ondt i øjnene. Hvad snakker du om? Hvad sagde Mohammed til lægen? Nej! Det var dråbende! Nu stopper det! Lægen siger, du nok over følelser for peberspray. Ja, hvad er det, stop! Thank you.
Hvis jeg havde vidst, at jeg skulle dø, havde jeg sgu da ikke brugt 8 år på at gå til spejder. Mor, du skal ikke dø. Du skal på plejehjem. Så havde jeg heller ikke brugt tid på at lære kongerækken uden noget. Mor, kom nu ud. Jeg skal ingen steder. I har så travlt. I besøger mig aldrig. Sig mig, kommer I? Vi er altså travlt. Det bliver så fantastisk. Så er der nogen at snakke med. Prøv at børnene venter altså. Vent, så kommer vi. Hvem var det? Erik. Erik? Hvem er Erik? Erik, børnenes far. Din svigersøn er gennem snart 10 år. Hør her, mor. Vi kan ikke vente længere. Erik og jeg, børnene, skal se på ny bil. Så du ikke sidder og kommer ud, så vi kan køre ind til Solvang. Nej, jeg vil ikke. Gitte? Gitte? Jeg vil ikke dø, før jeg har været i USA. De skal også have en kinesisk mur. Det er så spændende. Så meget sammen. Så, jeg læser bogen. Hvad? Det er godt, Aisha. Kom igen i morgen, så læser vi et par kapitler mere. Ja, tak. Må jeg bede om flying? Hej, Aisha. Hej. Hvad sker der? Så er opvasken taget. Er der andet, jeg kan gøre for smukke Lone? Smukke Lone? Hvem er du? Lone, hvad sker der? Du må gerne give mig noget massage, tak. Selvfølgelig. Fryg dig lige. Massage? Lone? Du plejer aldrig at få massage. Hej, Lone, hvad sker der? Ja, forresten. Kan du ikke tage grillen med dig? Det skulle ikke godt få nogen med alt det nu.
Tusind tak for det. I var dog...